Anders Segested fra Aarhus vandt for nylig bronzemedalje ved et europæisk mesterskab i brydning. En usædvanlig flot præstation for det 18-årige talent, som i det daglige kæmper med et skjult handicap. Her er han så. Den tredje bedste bryder i Europa inden for sin klasse. Umiddelbart en helt almindelig teenager. Den eneste forskel er, han er stokdøv. Mit tegnavn, det er Anders, og det er på grund af mit hår. Den 19. september vandt Anders Segested bronze ved Europamesterskaberne for døve i Ukraine. Så jeg vil gerne være de bedste i verden inden for døve. Inden for det hørende område er det svært, men inden for døveverden vil jeg gerne. Altså, jeg kan jo ikke høre, når det bliver råbt, hvad man skal gøre. Så jeg er nødt til også at koncentrere mig meget, når jeg er i gang. Et mesterskab, hvor 160 døve brydere fra hele Europa deltog. Og så da jeg vandt bronzemedaljen, så blev jeg simpelthen så glad, og jeg er så stolt over den. Det er en rigtig, rigtig fin medalje. Er du klar? Til daglig træner Anders i brydeklubben Trot i Åbyhøj. Og det har han gjort i 6 år. I klubben træner Anders altid sammen med de hørende, selvom han foretrækker at bryde sammen med andre døve. Stop! På hørende hold, der er det sådan meget, man træner meget individuelt, hvor på døve hold med andre døve er det mere socialt. Så der er meget stor forskel. Også med døve er der meget mere sådan med klap på skuldrene, og vi kan ikke høre, når dommeren fløjter. Bronzevinderen må finde sig til rette blandt de hørende brydere. Han er nemlig den eneste døve bryder i Danmark. Når man har det grebet, han skal kaste. Kommunikationen til træning kan være svær, når træneren kun taler dansk. Anders' far er derfor ofte med som tolk. Hvad vil han gøre? Det er fint nok, men han står forkert. Jeg tror slet ikke, jeg vil kunne undvære. Altså, jeg elsker at være sammen med mine børn. Så på den måde så har det jo været fint at have den mulighed for samtidig med at så kunne virke som hans tolk, jo, ikke? Som jeg jo så har gjort igennem en del år, eller faktisk fra han startede. Udover træningen er det computer, der fylder hos den unge bryder. Anders Segested er i gang med en uddannelse til webintegrator på Teknisk Skole i Aarhus. Jeg har lavet 2 hjemmesider. Jeg har mange forskellige hjemmesider, men lige her for nylig har jeg lavet de her 2. Familiens opbakning og støtte er uvurderlig, når man som døv skal begå sig i en hørende verden. Det er nemt og lige pludselig, og så er man sluset ind i en døv verden, og så lever du ligesom i en osteklokke, ikke? Du er ikke... Altså, man er jo ikke en del af samfundet på den måde, hvad man skal sige, vel? Så det er det, vi prøver på lidt at holde fast i, også med Anders, ikke også? Altså, det er ikke kun hørende venner, det skal også, eller ikke kun døve venner, det skal også være hørende venner, ikke også? Altså, det er meget vigtigt. Kør! Anders Segested håber på en karriere som professionel døv bryder. Det næste store mål er en medalje til OL for døve i 2009. Jeg skal med til OL, og det er så på grund af, at DDI har givet mig et OL-brev, der betyder, at jeg kan komme med til OL i 2009 for døve. Sådan, hop. Flot. Ingen altid.